ligger her, så kan den låse. Jeg tror ikke, der er ikke noget at se, fordi der er sådan noget tåget skydæk. Så bliver også har her. Men jeg må lige lade den stå 5 minutter, så tør jeg ikke at skifte tilbage igen med det samme, fordi så, hvis den ikke har regnet færdig, så låser den. Men nu er grafikken, den står altså også på mere low, very low, den står på nærmest ingenting. Altså vi fløj over Tripoli. Og vi synes, så er vi så set på vej mod Niger. Niger og Nigeria er ikke det samme, det er to forskellige lande. Niger ligger inde i Sahara, og Nigeria ligger syd. Nigeria ligger ud til Elfenbenskysten. Og Lagos. Og der bor altså bare 100 millioner mennesker der sådan noget. Jeg tror, der bor 10 millioner i Lagos. Og der er bare flere millioner fattige mennesker, så det skal man nok ikke. Man skal ikke rende rundt på gaden der om aftenen fuld. Det tror jeg ikke var en god idé. Hverken i Sydafrika, eller Lagos, eller Nairobi, eller mange byer i Afrika. Det er, fordi det er simpelthen så mange millioner fattige mennesker. Og det er fattige unge mænd, jo, som laver gaderøverier og sådan noget. Gadebørn og teenager, så det er jo så livsfarligt at gå rundt på gaden der. Nej, der er gadebørn, der stjæler og bander sådan, og hjemløse teenage-drenge og bander sådan, unge mænd, der tager stoffer og drikker sådan, og laver gaderøverier og overfald og sådan, og stjæler og sådan. Så er der også korrupt politi. Politiet er også korrupt. Politiet kan også nærmest finde på at anholde en og stjæle ens penge og pung og pas og sådan. Så det skal man altså ikke gøre, hvis man bliver stoppet af noget politi i Lagos eller Nigeria. Der beder jeg om at se ens, om man nu har penge nok, om de vil se ens penge og pung og sådan. Så må man så sige, at man har ikke nogen penge på, så bliver jeg i min bank. Eller de ligger hjemme på mit hotelværelse. Man skal ikke begynde at vise, at man har 1000 dollar på sig eller sådan. Eller 2000 dollar så. Nej, de kommer og siger, at man er gået over for rødt og sådan, så skal man have en bøde på flere hundrede dollar så. Man har gået over for rødt, de påstår, man har gjort et eller andet ulovligt, smidt et stykke papir på gaden og sådan. Eller gået over for rødt eller noget andet. Så der er så ikke alle steder, der er særlig godt at rejse til. Og der er overhovedet ikke, hvis man er sådan en som mig. En gammel mand. En førtidspension. Så det vil være bedre for mig at tage på charterrejse for eksempel. Til Mallorca eller Kanariskøer. Ja,
Tyrkiet er jo ikke, Tyrkiet er ikke inde i EU. Det der Antalya, Antalya, som er heller ikke udtalt, det ligger jo ikke i EU, jo. Så det vil være mere sikkert for mig at tage på charterrejse, f.eks. til Malta, Malta og Mallorca, Ibiza og Kanariske Øer og Madeira, så Tenerife, Madeira. Men Mallorca er jo fint, det er heller ikke for langt væk, så det er jo stadig ude på en ø, jo, så ellers kunne man tage til Kroatien. Det er jo på fastland, og man kan komme hjem med tog. Det kan man altså ikke fra Mallorca. Så skal man med en færge til Barcelona først. Nej, Kroatien tror jeg godt. Der får man også noget for sine penge, så nu stiger den 222-23. Måske. Og nu kameraet tør for strøm, så måske skifte kamera. Så vi kan også gøre klar til at skifte kamera nu. Så skal vi lige starte det andet kamera. Klokken er 13.30 faktisk. Jeg kan så kun på mit ur, for den er 2 minutter foran. Jeg har fortsat med min psykotiske flyvetur fra Kastrup, 180 grader syd. Og vi er 44.000 fod nu. Og airspeeden er på vej mod 223. Så den airspeeden stiger stadigvæk ultra langsomt. Og vi er fløjet hen over Tripolis, og vi stik syd stadigvæk. Så jeg tror, vi er på vej ned mod, jeg har en verdens workmap her. Så vi kom Tripoli ligger deroppe. Jeg fløjer altså København, og så fløjer sydpå. Så er jeg ikke helt syd, men det er noget at gøre med jordens krumlinger, så. Altså syd, så skulle vi jo, hvis det var sådan der, så skulle vi jo være over Tunesien. Det var med lidt for også en skot, så flyver på vej ned mod Niger og Tjat. Ned mod Kongo. Og der er så to, og Nigeria, så kommer til at flyve sådan nogenlunde ned af der. Ned mod Niger, Tjat, Centralafrikanske Republik, så er det Cameroon og Kongo. Der er to konger, en der hedder Demokratisk Republik Kongo, og så er der en Kongo. Der er også land, der hedder Gabon. Der er også en lille bitte land, men næsten jeg tror, den hedder Guinea. Det hedder Ekvatorial Guinea, tror jeg den her. Ellers så er det derhenne, der er to der hedder Guinea. Og det hedder Suriname. Der er en masse lande, som faktisk ikke ved, hvad det hedder, jeg kan ikke læse det op. Det hedder fransk Guinea. Det er det franske Guinea, og det er en anden Guinea-land. Det er så Ekvatorial Guinea, tror jeg det hedder. Fordi det ligger ved ekvator. Ekvator ligger der. Så der er altså langt fra København-Kastrup ned til ekvator, er der altså langt. Også bare ned til, eller nu får det gå langsomt. Det går langsomt, fordi min computer lagger sig. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg fortsætter, fordi jeg også har de der ondt i ryggen, og plus skal jeg ikke bruge 500, jeg kommer til at bruge 500 GB plads på det her. Fordi den der jobprojekt kan altså flyve, jeg ved ikke, 15 timer eller sådan noget. Så, men lad os bare fortsætte lidt mere. Klokken er 20.00. Fremrører bare stille kameraet her. Som sagt, airspeeden er 223. Yes, så kan jeg fortsætte på det her. Kameraet er tørt for strøm, det her. Klokken er 20 minutter og 1 snart.
Så jeg prøver at forklare, hvor vi er, sådan cirka startede der. København, og vi fløj over Tripoli, sådan nogenlunde, så vi er på vej ned mod Niger, Chad, den vej her. Ned mod Centralafrikansk Republik. Og Kongo, den her vej nogenlunde. Ned mod Angola der. Så er vi faktisk på vej ned mod Cape Town, sådan nogenlunde, den vej. Så der ligger også det der St. Helena, ligger derude med, altså jeg kan ikke styre flyet, jeg kan ikke lande det. Der ligger også en kæmpe ørken hernede. Der ligger en kæmpe ørken, som har et navn, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Der ligger en kæmpe ørken dernede også. Jeg tror skam godt, den kan godt flyve ned til ækvator. Vi er der i, vi er i det sydlige Libyen. Libya. Vi er hernede omkring. Og nu blinker strøm, og nu kan jeg stoppe kameraet.